Kunne vi tage udgangspunkt i det sidste oplæg her og simpelthen sige nu, hvad tænker I om det her med fair use? Vil det være som muligt til at starte den her debat? Er det det, der skal til i virkeligheden? Eller er I enige i, at den danske virkelighed, den danske mentalitet, den måde, vi gør tingene på, den skal nok overleve og håndtere de her problemer? Morten Rosenmeier. Jeg er lidt i tvivl om det, fordi som nogle af de indlæg, vi skal høre senere, vi behandler, har vi allerede nu flere lidt uklare, abstrakt formulerede undtagelser til ophavsretten. Du skal lidt længere ned. For eksempel er der nogen, der siger, at man gerne må gå fløjtende hen ad gaden, uden at betale til Koda. Hvorfor det? På grund af et princip, som den kyndige Stina vil skildre senere. Eller hvad var det, der fik indflydelse i Bjørn Nørgaard-dommen? Det var hensynet til ytringsfrihed, hvad det så ellers er for noget. Og noget jeg sådan set har tænkt på er, hvis man nu fik en slags fair use-princip ind i loven, så kunne man måske få lidt mere snor i det. Men jeg ved det ikke, og det er derfor, jeg har bedt Peter om at komme, så vi kan blive lidt klogere på det. Maria, jeg kunne godt tænke mig at høre, hvad du tænker. Jamen, det vil jeg gerne fortælle. Jamen, jeg er sådan set helt enig med Peter i, at vi ikke kommer særlig langt med et fair use-princip i Danmark, og at vi kan rigtig meget med de aftaleløsninger, som vi er rigtig gode til at lave i Danmark i virkeligheden. Men også, at man må se tingene også i lidt overordnet perspektiv, og nogle af de ting, som jeg har adresseret i dag, er jo også netop, at vi har brug for ikke bare at tale om regler og om grænsen mellem hensynet til rettighedshaverne over for hensynet til brugeren, men også må tage fat i roden omkring nogle af de problemer, vi står overfor, som jo blandt andet er, at folk ikke overholder loven, og loven i virkeligheden ikke har nogen kraft. Yes. Så vil jeg spørge dig, Jørgen Blomqvist. Du var sådan meget, jeg tænker næsten som en form for faktaark for mig i hvert fald. Jeg fik virkelig nogle ting at vide i dit oplæg, men jeg kunne godt tænke mig at have nogle holdninger også i forhold til det her med balancen, som jo også er det overordnede tema for grunden til, at vi er her i dag. Kunne du på en eller anden måde sige noget omkring, hvor du mener, der er problemer med balancen i dag? Altså, jeg er jo for balance. Ja. Hvor er der problemer med balancen? Det er, som jeg tror også Morten var inde på, der kommer vi ned i nogle meget specifikke enkeltområder. Og det synes jeg er lidt svært, sådan bare lige på stående fod at komme noget med. Må jeg sige, at med hensyn til fair use, så er jeg stærkt imod. Og det er, fordi jeg blandt andet synes, at det ikke er særlig retssikkert. Altså, ophavsretsloven er ikke nem at læse. Enig, men man kan godt læse sammenfatninger af den osv. Og hvis man kan se i loven, hvad man må gøre og sådan noget, uden at skulle fortolke på nogle vanskelige principper, så er det altså en fordel. Så kan der komme nogle problemer. Ja, der kan komme problemer med Nørgaard-regel, med den der Nørgaard-dom. Det væsentlige juridiske problem der, det er jo, at vi ikke har gennemarbejdet citatreglen fornuftigt nok i forhold til billeder. Hvis I kigger efter i behandlingen, der var af det i slutbetænkningen for ophavsretsudvalget, så står der ingen steder skrevet, at man ikke må citere fra et billede. Det er klart, det giver problemer, hvis man gør det, for man kan enten suge hele værdien ud af billedet, eller hvis det er et smukt maleri, og man kun tager en lille detalje, så er der et dur moralspørgsmål osv. Den er ikke helt blevet arbejdet ordentligt igennem, men der er ingen steder, der står og siger, at man kan absolut ikke citere. Og det var det, de troede, og det har advokaterne åbenbart bildt retten på ærmet. Og der er selvfølgelig nogle problemer der. Og så kan man jo sige, at noget af holdningen til det er, at det er ved at blive så jækla kompliceret. Og det er ærgerligt, men det er fordi, vi lever i en kompliceret verden. Vi skal huske, at også sammenlignet med USA, de må have en fair use, blandt andet fordi federal legislation, det er jo et mareridt at få sådan noget igennem og ændret og tilpasset. Det kan vi jo meget nemmere gøre her i landet. Altså, ophavsretsloven, den er afhængig af teknologien, og vi må finde os i, at ligesom skattelove og lignende ubehagelige ting, det er noget, der skal justeres i takt med samfundet udvikler sig og teknologien osv. Jeg vil meget gerne komme tilbage, når vi har lidt mere konkrete emner på, men sådan lige frem og slynge ud med et eller andet, hvor jeg synes, at her er ubalanceret. Det er jeg ikke helt forberedt på. Okay. Så tænkte jeg på det her med, man kan næsten tale om ophavsretten som livsanskuelse, eller måske som en måde at forstå samfundet på, eller en måde at have en regulering af nogle forskellige kræfter i samfundet. Sådan tror jeg egentlig, vi alle sammen, vi almindeligt ser på ophavsretten.
Så tænker jeg på, hvordan, der vil jeg bare sige sådan frit, prøve at komme med nogle bud på, hvordan man kan få folk til ligesom at tage det ind og have den følelse, at det er det, ophavsretten er, og at ikke at ophavsretten er en sten i skoen og noget, der, som Morten Rosemeyer i hvert fald også nævnte, kan være noget, man ærger sig over, og noget, der er irriterende. Det ved jeg ikke, hvem der måtte have nogle bud på det. Peter Schøning? Ja, tak. Jeg tror, at noget af det centrale var det, som Martin Gormsen også var inde på, nemlig at ophavsretten grundlæggende er noget, som ikke bør have med private mennesker at gøre. Altså selvfølgelig har det noget med kunstnere at gøre, men i det omfang, at der er rigtig, rigtig mange private, som føler sig ramt af ophavsretten, det er der, vi har problemet i dag. Så løsningen på det ligger ikke i at retsforfølge alle mennesker, som laver piratkopiering hjemme via fildeling, men det er at sikre, at der er nogen, der løfter det op i form af nogle aftaler. Men for eksempel, hvis man har nogle Facebook-sider, at man kan lægge nogle ting ud, fordi Facebook eller nogle andre teleselskaber eller andet har lavet nogle klarering af retten til at gøre det. Således at de private slipper for at tage stilling til, må jeg nu det her, eller må jeg ikke. Og det samme med fildeling og andre ting, lave nogle abonnementsløsninger, som man ser netop med Spotify og så videre. Nu kan jeg så sige, nu har jeg lige selv fået Spotify, og der er altså en ting, jeg blev overrasket over. Det er, at man bliver hægtet op via Facebook. Så den første aften, jeg fik Spotify, så fik jeg lige pludselig en melding via Facebook. Ej, hvor er det fedt, du sidder og hører Sjef Jørgensen. Hvad? Jeg har bare forsøgt at komme ud af Spotify igen. Det findes der ikke nogen knap på. Men helt bortset fra det, de løsninger er den eneste rigtige vej frem, nemlig at holde fast i, at det er sådan set business to business, og man skal forsøge at undgå, at de private bliver ramt af det, og det kan de gøre. Det kan man gøre ved, at man laver nogle aftaleløsninger på deres vegne. Martin Gormsen. Jo, jeg vil sige, at jeg er meget enig i det her med, at man kan licensiere ting gennem teleselskaber. Jeg tror, der er rigtig mange muligheder i det, og jeg tror også, det er en meget bedre løsning, end at have sådan nogle generelle fair use-regler. Men jeg tror også, man er nødt til at kalibrere undtagelsesbestemmelserne på en ny måde. For at tage to eksempler. På den ene side, så kan man i dag med paragraf 12 i hånden, der kan man sætte sine digitale videorekorder til at optage alle spillefilm, der bliver sendt på 30 kanaler i HD-kvalitet og opbygge sig et digitalt arkiv med alle spillefilm, uden at betale en krone for det. Det synes jeg er helt i hegnet. Omvendt, så har vi altså også et problem med, at man ikke har en privat sfære online-mæssigt i relation til ophavsretten. Så hvis man for eksempel tager feriebilleder. I gamle dage, der tog man et feriebillede, hvor der stod en eller anden og vinkede foran den lille havfrue, og så viste man det til venner og bekendte. Fint nok. I dag, der lægger man det ud på sin Facebook-profil. Ja, det må man så ikke. Fordi, jamen, det er ikke privat. Og der tror jeg også, man er nødt til at få håndteret det her med privatsfæren i en online-verden. Det vil selvfølgelig udvide, man kan sige, undtagelsesbestemmelsen, man kan sige, marginalt, men omvendt, så synes jeg altså, at man skulle indhegne nogle af de her ting, hvor man får adgang til underholdning uden at betale, og så få sat en stopper for det til gengæld. Niels Skovsbro, er du enig i det? Ja, jeg er næsten altid enig med Martin. Det her med fair use, det er en god diskussion. Jeg synes, det var et vældig godt oplæg, som Peter holdt. Og det er klart, at hvis man kan finde bedre løsninger end fair use-regel, så skal man selvfølgelig vælge dem. Jeg tror ikke, man behøver at være så bange for en fair use-regel, og man skal passe lidt på med det amerikanske eksempel, som jo er et skræmmebillede. Jeg tror godt, at man i Danmark kunne lave en mere klar og en bedre fair use-regel, end den, man har haft i USA. Jeg tror godt, man kunne kombinere den tænkning, som den danske ophavsretslov er baseret på, at man har klare undtagelser med en større fleksibilitet. Og der kommer altså udgangspunkt i det, som min lærte ven og kollega Morten Rosemeyer sagde, nemlig at i praksis har vi jo nogle ulovhjemlede undtagelser. Vi har princippet om de minimis non curat praetor, som Stina skal fortælle om. Og det er jo lige så svært at udmønte, som det er at forstå, når man siger det på latin. Ikke? Og vi har jo eksemplet fra Martin med Facebook, som udtrykker det synspunkt,
at det er meget svært i en lovgivning at lave en regulering, som er præcis og som udtømmende gør op med de situationer, som muliggør en tilfredsstillende brug. Så hvis man gerne vil have det, som flere siger, at vi vil have en lovgivning, som opleves som rimelig, så er man også nødt til at have en lovgivning, som kan tage højde for de hensyn, som folk har brug for at tage højde for. Inden for den ramme, at det skal være til gavn og fornuftigt i forhold til rettighedshaverne. Altså, man kan ikke både blæse og have mel i munden og sige, at vi vil have en benhård lovgivning, som er knivskarp og som fortæller præcis, hvad vi vil have. Og så vil vi have en lovgivning, som folk oplever som rimelig. Og der tror jeg, i den forbindelse, at fair use-regel kunne være noget, der var fornuftigt at tænke over. Vi har faktisk lavet et selskab, der hedder Vennerne af Face Use. Vi er 4 medlemmer, og vi er hemmelige. Men hvis der er nogen, der vil være medlem, så kan de komme op til mig efter pausen. Peter Sønning, vil du svare på den? Du er nok ikke med i det der, den vennekreds, går ud fra. Jeg er ikke med i det gode selskab, nej. Nej. Jeg synes helt overordnet, at man skal holde fast i, at der er nogle grundlæggende principper. Man ikke skal fokusere alt for meget på de her undtagelser, men hvordan kan man facilitere aftalerne. Og det ved jeg godt, at det kan lyde meget poppet at sige, at man vil lave nogle aftaler, og det er ikke altid, at alle folk bliver glade ved det. Men alt det her med, at brugerne de skulle være meget glade for undtagelser, også for fair use, det holder jo ikke, og det holder heller ikke i en amerikansk virkelighed. Hvis du spørger en amerikansk filmproducent, om den filmproducent er rigtig glad for fair use, så er svaret nej. Fordi når man skal finansiere en film i USA, så vil dem, som finansierer og forsikringsselskaber, som står bag, de vil sikre sig, at man ikke bagefter bliver mødt af nogle ophavsretlige krav for nogle kunstnere eller et eller andet. Og det gør, at alt i den film bliver licenseret. Hver eneste nanosekunds filmstrimmel eller billede eller et eller andet, som bliver brugt i filmen, det er der nogen, som siger, at det må vi hellere lave nogle aftaler om. Og det er jo fint, man gør det, men det viser bare, at det fungerer jo heller ikke i praksis for brugerne, fordi at man er så nervøs for at bruge det, for at bruge fair use, fordi den er så uklar. Og derfor så er der i virkeligheden ingen, der har glæde af det. Det kan godt være, som Jens siger, at så kan man indsnævre den og gøre det mere klar i en dansk kontekst, men det er jo sådan set mere eller mindre at gøre det, som vi allerede har i en citatregel, og måske se på, hvordan kan man gøre med billeder. Men igen, hvis der findes nogle kollektive løsninger via her Copenhagen Billedkunst, som kan gøre livet lettere for alle parter, hvorfor så fokusere så meget på at lave den slags undtagelsesregler? Tak. Morten Rosenvær. Er det? Ja. Men vi skal simpelthen lige have en mikrofon ned, fordi det her det bliver optaget, og vi skal bruge dit spørgsmål med rigtig lyd. Vil du starte med at sige, hvem du er? Jeg hedder Celeste Rømmedreffen. Kan I høre mig? Kan I høre mig? Jeg hedder Celeste Rømmedreffen. Jeg læser jura. Jeg skriver speciale hos Morten Rosenmeier. Og mit spørgsmål det er i første omgang til Maria. Maria, tror du, at vi kan gøre ophavsretsloven til en livsstil for de unge mennesker, sådan, så de tager den til sig og accepterer og forstår, hvorfor den er her og hvorfor den er fornuftig eller hvad? Tror du, det er en mulighed? Ja, det gør jeg bestemt. Jeg tror på, at vi kan få folk til at forstå, hvorfor ophavsretten giver dem værdi. Men det kræver et enormt arbejde for rettighedshaverne og for Rettighedsalliancen og for alle de kunstnere og rettighedshavere, som skal være med i det arbejde. Det er en kæmpe udfordring, og den skal vi tage, og det vil jeg gerne være med til at gøre. Så har jeg et andet spørgsmål, som måske snarere er til professor Skovsbo. Vi vil gerne høre mere om den her forretningsmodel. Hvem er parterne, og hvem tjener den? Ophavsretten som forretningsmodel? Det var nu Jørgen, der brugte udtryk, så det kan være, at du kan korrekse mig, Jørgen. Men sådan som jeg opfattede Jørgens model, eller Jørgens beskrivelse, så er det, hvor det grundlæggende synspunkt er, at ophavsretten er et instrument, som vi vælger som samfund at bruge til at overføre nogle penge til nogle mennesker, som er kreative. Det kan man gøre på mange forskellige måder. Det gør vi også. Vi har et bibliotekssystem, og vi har forskellige kulturstøtteordninger. Man kan komme på finansloven, hvis man har skrevet kedelige bøger i strækkelig mange år. Men ophavsretten er jo særegen derved, at den bruger markedet. Så ophavsretten er et markedsbaseret model, hvor vi viderelægger folk, der har gjort noget, vi gerne vil have dem til at gøre. Så det, der var Jørgens synspunkt, var jo, at ophavsretten er noget, som vi som samfund har valgt som institution. Og hvis du vender tilbage til det første spørgsmål, nu har jeg ordet, jeg også gerne vil. Jeg tror bestemt, at man kan gøre ophavsretten til en livsstil. Ophavsretslovgivning er noget af det fineste, vi har.
Altså, du går tilbage i historien og tænker på statuter og fanden. Altså, ophavsretten er oplysningstidens lovgivning. Det er opgøret med censuren. Altså, det bliver ikke finere og fornemmer. Det er den individuelle ytringsfrihed. Det er erhvervsfriheden, og det er innovation, og det er kreativitet. Selvfølgelig er folk der med på den, men det kræver bare, at man har nogle lovgivningsmæssige rammer, man har nogle håndhævelsesmekanismer, som opleves rimelige, fordi hvis folk ikke oplever reglen som rimelig, og systemet som rimeligt, så mister man legitimitet for systemet. Og hvis man først har mistet den, så er fanden løs. Der fik vi trigget, Jørgen Blomqvist. Ja, men altså, hvis jeg skal fortolke det, jeg selv siger, og sådan som jeg tror, jeg forstår mig selv, så mener jeg først og fremmest, at ophavsretten er et demokratisk instrument, og som sikrer, at vores tilførsel af kultur og nyheder og information og alle de her ting og underholdning, skæg og ballade, er styret af efterspørgselen, altså at folk kan stemme med fødderne. Og derfor er den helt grundlæggende forankret i et samfund som vores. Og hvis jeg så har forstået Jens Skovsbo rigtigt, når han snakker om forretningsmodeller, så drejer det sig så om, hvordan de forskellige brancher, pladebranche, filmbranche osv., så benytter ophavsretten i de forskellige forretningsmodeller. Og der findes jo massevis af forskellige modeller. Og der findes også den model, der hedder, at man giver tingene væk, som King Gillette gjorde med sine barberskrabere, fordi så købte folk også bladene hos ham senere hen. Ikke? Og derfor kan man godt give ting væk for at få nogle penge senere hen. Og man kan give gratis musik. Vi får alle sammen gratis musik, når vi lytter til kommercielle radioer. Ja, gratis som gratis. Vi betaler så pengene nede i supermarkedet bagefter, når vi kører toiletpapir, Pampers og hvad der ellers bliver reklameret for. Der findes ufattelig mange modeller at gøre det på der. Og det er selvfølgelig en opfordring til den private sektor, som når de sidder og udnytter de her rettigheder, altså må de jo også gøre det på en eller anden måde, så det passer sammen med brugerne, så brugerne gider at købe. Der ligger også et demokratisk element der. Og der kan man måske godt sætte sagen lidt på spidsen og sige, at når så de forskellige brancher er i så store problemer lige nu, så kunne det være, at de skulle overveje at lave nogle forretningsmodeller, som folk stadigvæk er glade for. Men, og det mener jeg meget stærkt, folk må stadigvæk gøre sig klart, at på en eller anden måde skal den der regning betales, fordi ellers dør kilden ud. Jeg har et spørgsmål her. Mit navn er Henrik Schulu, jeg er blogger. Jeg har et spørgsmål mest til Morten Rosenmeier, til noget, du sagde til at starte med, som var, at ophavsretten skal være lang. Hvad er grunden til det, ud fra sådan et incitamentsspørgsmål? Hvorfor skal den ikke være 14 år, som den var, da den startede? Og ophavsretten er nødt til at have en vis længde, hvis den skal sikre, at dem, der investerer i produktion og udvikling af værker, skal kunne få deres penge hjem igen. Men spørgsmålet er, hvor langt den skal være. Der kommer simpelthen jo et indlæg om det her på symposiet senere, som jeg nødig vil tage luften ud af. Men jeg er sikker på, at hvor længe var den varet på statut og for andens tid? Var det 10 år eller sådan noget? Eller 14 år fra offentliggørelsen? Tak for det. Og jeg er sikker på, at mange, det var op til 28 år, hører jeg, at mange ville finde det fra offentliggørelsestidspunktet, eller skabelsestidspunktet. For offentliggørelsestidspunktet. Folk ville i dag synes, at det var for lidt til, at de turde investere penge i det omfang, som de gør det, tror jeg. Ganske bestemt. Så fik vi sat gang i diskussionslysten. Vi skal lige have Peter Schøning, og så den her der i den blå skjorte. Jeg skal lige sige, det er simpelthen helt forbudt at tale herinde, undtagen man taler ned i en mikrofon, fordi vi skal jo gemme det her til eftertiden. Peter? Ja, tak. To ting, som handler om sådan vigtige ophavsretsemner. Der er rigtig mange vigtige emner at tage fat på, men jeg synes lige præcis i virkeligheden spørgsmål om beskyttelsestiden og ytringsfriheden er virkelig ikke vigtige. Det er ikke noget, der har nogen reel effekt, eller som kan flytte noget. Beskyttelsestiden er lagt fast i et EU-direktiv. Hvis det skal laves om, så vil det bliver ikke lavet om, men hvis det bliver lavet om, så vil det være nogle overgangsregler, som gør, at det først har en reel effekt om cirka 200 år. Og det vil sige, find på nogle andre emner og kaste jer over, det er mit gode råd, og ikke beskyttelsestiden. Det andet omkring ytringsfrihed. Man vil sige, ophavsret og ytringsfrihed. Jamen, altså, jeg synes heller ikke, at det er nogen særlig vigtig diskussion, fordi vi har for afklaret, jamen, der er ophavsretten tager allerede udstrakt hensyn til ytringsfriheden.
Det er ikke sådan, at når man står på sin ophavsret på nettet, at det er så i strid med nogens menneskerettigheder. Det var jeg rigtig glad for at høre Clement også sige, at blokering af hjemmesider med ulovligt indhold, det er ikke nogen censur af noget som helst. Der findes nogle ganske, ganske enkelte tilfælde, hvor man kan diskutere, hvor grænsen går. Bjørn Nørgaard-sagen, en af dem, der kører en sag i den belgiske højesteret om Tintin, den danske kunstmaler Ole Alberg, det er også en diskussion om ophavsret og ytringsfrihed. I de helt særlige tilfælde, der er det sjovt og interessant, men det er jo ikke noget, der betyder noget i den store ophavsretssammenhæng. Yes. Så er det faktisk herren der i den blå skjorte, hvis vi kunne få mikrofon derned. Tak. Jeg hedder Asger Tylstrup og er advokat, og jeg vil gerne støtte Peter Schøning i det synspunkt, at det ville være betænkeligt med en fair use-regel. Det er jo, og det ved de lærte professorer mere om, end jeg gør, men det er jo en generalklausul, som vi har vanskeligheder med at håndtere i den almindelige retspraksis. Og jeg kan som eksempel nævne markedsføringsloven, som jo taler om god markedsføringsskik, og det var en generalklausul, som efter det, jeg kan huske, kom ind på et eller andet tidspunkt i begyndelsen af 1900-tallet. Hvis man har protesteret sager i Sørhandelsretten, så ved man, hvor svært dette begreb er, hvor vanskeligt det er at få dommerne til at forstå, de juridiske dommer til at forstå, hvad der egentlig er god markedsføringsskik. Men det er jo så viseligt indrettet i Sørhandelsretten, at der sidder kloge forretningsfolk, som udmærket ved næsten før klienterne er kommet ind i Sørhandelsrettens retssal, hvem de skal dømme ude og hvem de skal dømme inde, og de ved alt om god forretningsskik. Yes. Og det, som fører mig til at tage ordet, det er, at du, Jens, du gik ind for fair use-reglen, men jeg synes, at det i så fald ville fortsætte, at man også overvejede, om man skulle have særlige ophavsretskyndige i retssalene, for vi kan vel alle sammen være enige om, at et af de største problemer, når man fører ophavsretssager, det er ved at få dommerne, både i Østre Landsret, det har vi jo hørt om Nørgaard-sagen, og også i Højesteret, jeg skal ikke nævne nogle sager, men der sidder jo folk her, som synes også, at Højesteret har taget voldsomt fejl, og vi ved, at hvor vanskeligt det er at få dommerne til at zoome ind på, hvad der egentlig er god skik på et område. Yes, professor Skovsbo, den tager du. Ja, Gud fader bevare mig for dommerne. Det jeg gerne vil med en fair use-regel. I min verden vil en fair use-regel føre til bedre og til klarere og til mere rimelige afgørelser. Det tror jeg godt, man kan lave en fair use-regel, som den gør. Jeg vil i hvert fald gerne tænke over det. Jeg tror faktisk, at når vi diskuterer fair use her, så har vi diskuteret det på et lidt skævt grundlag. Vi har nemlig tænkt på, skal vi have en fair use-regel, som fører til total kaos? Og en anden måde at tænke på det på er, den lovgivning, vi har, hvordan skal den se ud? Skal det være en lovgivning, som støber tingene i cement fra begyndelsen, eller skal det være en lovgivning, som ligger op til en fleksibilitet undervejs og udstikker nogle rammer for, hvordan den fleksibilitet kan udforme sig? Og mit bud vil være, at det skal være det sidste, kombineret med noget af det første, så man både har klarheden og har fleksibiliteten. Og grunden til, at jeg advokerer det synspunkt, det er, at jeg mener, at der både er brug for klarhed og for fleksibilitet. Der er brug for klarhed for de store strømme, og så er der brug for fleksibilitet, for alle de eksempler, som Martin kommer med og andre kommer med, viser jo, at den brug, vi gør af ophavsretligt beskyttede værker i dag, alle sammen, er meget vanskelig at fastlægge på en udtømmende måde, når man laver lovgivningen i de her betonpiller. Så der er brug for at have nogle rammer, så domstolene kan udmønte de grundlæggende hensyn. Så i min verden fører fair use ikke til total kaos og noget markedsføringslovens paragraf 1, men den fører til bedre og klare og rimeligere regler, og derfor er mit udgangspunkt sådan set ikke den amerikanske lov, det er skræmmebillede, men at man skal prøve at tænke over fair use som udtryk for en mere fleksibel lovgivning. Hvis jeg må sige en ganske lille ting, for en gang skyld vil jeg være uenig med Peter Schøning. Jeg synes i høj grad, at man skal tænke over udvidelsen af beskyttelsestiden, som den er ved at foregå i øjeblikket for EU. Den er for mig at se et skræmmebillede, hvor man ikke har fremlagt nogen som helst solid dokumentation for, at der er brug for den her beskyttelsestidsforlængelse. Altså, hvad er det, man vil opnå? Ophavsrettens beskyttelsestid skal først og fremmest føre til, at vi får produceret flere værker, end vi ville gøre, uden vi havde haft den her ophavsretlige beskyttelse. Så hvor er dokumentationen for, at man vil få flere værker, hvis man forlænger beskyttelsestiden med de her 20 år? Hvis man ikke kan have sådan en afklaret diskussion, som er støttet på empiri, så er det meget svært at få en ophavsretslovgivning, som afspejler de reelle hensyn. Tak.
Yes, så er debatlysten, den bølger heroppe. Vi skal lige have den herre der i den lyse jakke. Ja, Frank Egholm fra Dansk Forfatterforening. Du skal tale i mikrofonen, tak. Frank Egholm fra Dansk Forfatterforening. Den virker. Nej, det spørgsmål, jeg har, det er faktisk både til Martin Gormsen og til Maria Fredenslund, omkring, at der ligesom er en modsætning i, at man på den ene side vil lave abonnementer, rundtumsaftaler, og ligesom lægge det ned i mediet, hvis man overhovedet kunne gøre det, altså at man ligesom en blankbogsafgift for en gang havde betalt for alle de forskellige ydelser, og det vil sige ligesom på en eller anden måde satte ophavsretten ud af spil i det øjeblik, at man havde købt en computer for eksempel, eller at det var tjenesten op til nettet, at det var udbyderne, man kunne afregne det med. Og så på den anden side det moralske, som du var med brevmodel, Maria, hvor man simpelthen siger, jamen vi vil gerne lære de unge mennesker om ophavsretten. Ophavsretten er smuk, som det har været fremført, og den er historisk, og det er et område, som vi gerne vil opdrage vores samfundsborgere i. Men på den anden side, så vil vi, hvis vi gør det på en anden måde, så bliver det jo det modsatte af transparens. Så bliver det jo, at vi lærer de unge mennesker, at ligesom i TDC Play, at der er betalt for det, hvem der har betalt, og hvordan det hele taget tager sig ud med, hvordan at kunstnerne de får deres afregning. Det er vi for så vidt ligeglade med, og I behøver heller ikke at forstå det, fordi at det er ordnet bag om ryggen på jer. Der er en modsætning der, hvor at jeg går selvfølgelig ind for, at vi får rundtumsaftalerne til at fungere, og er ikke så interesseret i det moralske, eller det opdragende i det, men jeg synes, at begge synspunkter har været fremlagt her. Tak. Yes, Martin Gormsen. Jeg tror, man er nødt til at tænke på, at det ikke er det samme instrument, man skal bruge i de forskellige områder inden for ophavsretten. Altså, det bliver meget vel sådan, at hvis man kun har en hammer, så ligner alle problemer hovedet på et søm. Og der tror jeg, at man kan sige, blankbåndsafgiften, eller det at bage ting ind i medier, altså det er en... Altså, jeg vil ikke engang sige, at det er den næstbedste løsning. Det er en nødløsning, man har anvendt. Og det er ikke en, det er ikke en løsningsmodel, man kan bygge på fremover. Altså, man kan ikke engang, hvis man udvider blankbåndsafgiften til at omfatte, man kan sige, indbyggede medier, jamen, så vil man ikke engang få det løst, fordi at man kopierer ting i skyen. Det fungerer på en helt anden måde. Jeg tror rigtig meget på den tanke, som Peter Schøning er inde på, med at licentere ting gennem teleselskaber og gennem tjenester. Man kunne sagtens forestille sig, at man fik lavet nogle brede generelle aftaler med Facebook, som også, man kan sige, dels gav brugerne nogle muligheder, men også ligesom fik indbygget nogle guidelines for, hvad var acceptabel adfærd, og hvad var ikke acceptabel adfærd. Og det ville jeg være meget gladere for, end at have et retssystem, der vil indebære, at almindelige mennesker skal kunne forstå en noget, der har en samme kompleksitet som den tretrinstest, som Jens gennemgik i sit indlæg. Fordi det tror jeg ikke kommer til at ske. Det er noget for jurister og ikke noget for almindelige mennesker. Yes, der var faktisk et opfølgende spørgsmål. Så ja, Maria skal selvfølgelig også have lov at svare. Tak. Jamen, jeg er egentlig meget enig med Martin, og jeg tror heller ikke på, at sådan en afgiftsordning vil hverken virke eller give mening af flere årsager. For det første vil der slet ikke være penge nok i systemet til at honorere alle de spillere, der er på banen, når der bliver lavet beskyttet materiale eller ophavsretlige værker. Og for det andet, så vil det heller ikke give mening for dem, som ikke bruger værkerne, at de så skal betale for noget, de ikke bruger. Og for det tredje, så vil det også være i strid med international ret osv., så jeg kunne blive ved. Men alt i alt er jeg sådan set bare meget enig i, at de her ting skal vi løse ved at lave nogle aftaleordninger. Og rettighedshaverne har jo været i gang i et stykke tid, og har lavet der er jo lavet nogle rigtig gode tjenester og nogle gode løsninger. Og det skal de bare blive ved med at blive endnu bedre til, og det skal være med til at sætte skub i tingene. Yes, altså fleksible aftaleordninger. Vi har tid til et enkelt spørgsmål fra salen mere, inden vi skal have frokost. Ja? Johannes Lytter, du skal lige tænde den.
indlæggene, de meget fremragende indlæg, synes jeg, og debatten, viser en vis forbistring, synes jeg, med hensyn til begreberne, når man taler om fair use. Først vil jeg lige sige til Skovsbo, som altid er dejligt at høre på, at det er jo ikke så mærkeligt, at der er den der bias, som du talte om i tretrinsraketten, fordi dem blev jo lavet for at beskytte rettighedshaverne, så den har et udgangspunkt, der har den bias. Det kan vi jo ikke være uenige om. Og man så, som samfundet udvikler sig, skal gøre noget andet og løsne lidt op for det, det er en anden side af sagen. Men det, som har slået mig, det er, når man taler om fair use, i vores begrebsverden, der er fair use, det er jo undtagelserne i kapitel 2. Og det, der er spørgsmålet, det er, har vi brug for en mere almindelig klausul end de der undtagelser? Og der vil jeg sige til, også til Skovsbo og til andre, nej, det har vi slet ikke brug for. Det er fuldstændig ligegyldigt. Det er kun noget, man interesserer sig for, hvis man sidder på Københavns Universitet eller er dommer en enkelt dag. Hvis man har med den praktiske ophavsret at gøre, er det fuldstændig ligegyldigt. Det, som ikke er ligegyldigt, det er noget helt andet. Det er nemlig, hvordan man udnytter ophavsretten i dag. Det, som har været problemet med fair use, det er jo, at mange, der bruger internettet, synes, at fair use, det er, at man skal kunne tage det helt gratis. Det er fair use. Ligesom vi talte om rimelighed før og retfærdighed, og gamle Ross, han vil rotere i sin grav, hvis han hører de der ord. Fair use, i den debat, der har været, hvis det kun er kapitel 2, så er der ingen brug for det. Der, hvor der er brug for det, det er, når man taler for eksempel om den udnyttelse, der sker rundt omkring. Jeg var så glad for Clemens indlæg. Vi har ikke altid været enige i alting, men jeg synes, du gjorde det meget, meget klart, den forskel, og det er helt enig i, der er mellem de oplagt ulovlige sites, og der, hvor der så er både lovligt og ulovligt. De repræsenterer selvfølgelig et stort problem, men jeg vil bare sige, at vi har aldrig nogensinde forsøgt at blokere for den slags sites. Det vil jeg da lige sige. Vi har altid forsøgt at blokere for de klart ulovlige sites, men det andet, der må man jo finde nogle løsninger, og det har ikke noget at gøre med undtagelserne for biblioteker eller de handicappede eller kirker og hvad det nu er for noget. Det har noget at gøre med primære udnyttelser, vigtige udnyttelser, mens hvor man må finde en eller anden praktisk måde at håndtere det på, fordi vi kan ikke lukke for YouTube og for Google osv., men man må finde en eller anden løsning. Men det er bare fair use i en helt, helt anden betydning, end når vi taler om undtagelserne i kapitel 2. Så altså aftaleløsningerne, ja, men det har kun noget at gøre med, at det er så fandens vanskeligt at håndhæve ophavsretten individuelt. Så derfor er der brug for nogle gange nogle kollektive løsninger, som gør, at ophavsretten ikke er bøvlet, som det så ofte hedder. Folk skal kunne udnytte den på en fornuftig måde, men der skal ikke være nogen undtagelse i den forstand, at der ikke skal betales for det eller sådan noget der. Vi skal bare finde nogle praktiske måder at gøre det på. Yes, vi er faktisk ved at være der, hvor vi skal til at frokost, men jeg tænker, at Peter Schøning, du lige skal svare på det her, og så tænkte jeg, at du, Morten Rosemeyer, lige runder af på den her første del af vores, og nu er det tid til at tænke over, hvad du skal sige. Så, ikke fordi det bliver noget problem. Peter Schøning. Ja, tak. Jeg synes, at mange af de her ting kan sammenfattes ved, at der er nogen, der slipper lige lovligt let om ved det i øjeblikket. Det er indehaverne af de såkaldte user-generated content sites. Fordi det er meget af det, vi snakker om ude på nettet, udover sådan en fildeling i almindelighed. Så er det streaming og brug af værker på sådan nogle sider som Facebook. Der er altså et firma, som nu tjener milliarder og er der milliarder, som stiller serverplads til rådighed for, at brugere kan lægge alle mulige ting, ikke bare billeder, men også film og tv-programmer og musik og alt muligt. Og Facebook læner sig tilbage og siger, det er ikke vores problem. Hvis det skal licenseres, så må brugerne jo ringe til rettighedshaverne, og hvis der er nogen, der forsøger at blokere for vores site, så er det dybt urimeligt. I virkeligheden er det Facebook, som er dybt uansvarlig her, ved ikke at tage ansvaret på sig, ved at sige, de stiller altså en service til rådighed. De bør tage ansvaret på sin kappe, og sikre, at der bliver lavet licensaftaler på vegne af deres brugere med de rettighedshavere, der er til det materiale, der er. Det synes jeg, at den ansvarsfrihed, der ligger i et såkaldt e-handelsdirektiv på det her område, er en af de aller største problemer, som vi skal gøre noget ved. Hvis ikke, at indehaverne af user-generated content sites frivilligt laver de her aftaler, så synes jeg virkelig, at der er behov for at få lavet en ændring af reglerne på det her område, og det skal ske på europæisk niveau.
Morten Rosenmeier, nu bad jeg dig før om ligesom at opsummere. Altså, hvis vi sådan skal sige, hvad vi er, nu er vi nået hertil, nu er vi nået til frokost. Der kommer en hel masse ting efter frokost, hvor vi også får opklaret nogle af de her ting, som du også nævnte før. Men hvis vi sådan skal opsummere, hvad er det så, vi i virkeligheden nu må sige, at på baggrund af det, vi har snakket om, at der i virkeligheden er brug for i forhold til ophavsretten? Vi må nok hellere snuppe det fair use-princip, tror jeg ikke, det er det. Det er meget svært, at vi har i hvert fald fået en masse tanker sat i gang, og jeg er sikker på, at vi, når vi går og tænker dem i dagens løb til sidst, vil nå frem til en gylden kerne af viden. Jeg er super glad for, at vi har kunnet lokke folk til at deltage i diskussionen på den måde her, og jeg glæder mig meget til at fortsætte symposiet efter frokost. Ja.